Fodbold interesserer mig meget, meget lidt. Jeg vil som udgangspunkt hellere have en heftig gang lungebetændelse, end jeg vil se fodbold. Og hvad angår at deltage i det, så vil jeg hellere have to gange lungebetændelse. Men der er altså en enkelt fodboldkamp, som jeg må indrømme faktisk interesserer mig en lille smule. Og den fandt sted her, og jeg er ikke den eneste, der synes, det er interessant, fordi der er jo lavet et monument for den derhenne. Det er i form af et gammelt granathylster med en fodbold ovenpå, og det er jo sådan set meget passende. Det er nemlig fra den meget, meget berømte og omtalte fodboldkamp, der fandt sted juleaften 1914. Vi står et par kilometer syd for byen Mesen i Flandern, og her der lå i julen briterne på den ene side af fronten og tyskerne på den anden side. Og man kender jo i virkeligheden historien. Man tager det lidt med ro, for det er juleaften, så man lægger granaterne lidt til side, og så spiser man lidt julemad og synger lidt julesange og sådan noget. Den juleaften var temmelig kold, det var klingende frost, det var klart stjerneskin og så videre, og fronten lige her blev helt stille. Og så begynder man at kunne høre hinanden på den anden side, der er kun ganske få meter imellem løbegravene her, så man kan høre hinanden synge. Og det udvikler sig til sådan en dialog, hvor man klapper af hinanden, og en enkelt drister sig til at rejse sig op og bukke pænt osv. Og efterhånden så ender det med, at man simpelthen lægger rifterne fra sig, kravler op af skyttegravene og mødes inde på midten, giver hinanden hånd, bytter julegaver, briterne giver en hylse, eller hvad det nu kan være. Tyskerne giver en flaske øl eller en flaske snaps og så videre og så videre. Og så snakker man og sådan lige sammenligner noter og får en fagsnak om det, der lige er i gang her. Og det ender så med, at man to steder langs fronten begynder at spille fodbold. Er det lige fodbold, man begynder at spille, og ikke ishockey, eller hvad søren det nu kan være? Det skyldes, at fodbold det var faktisk en af de få sportsingredienser, folk kunne have med i skyttegravene. Og der er bevaret så utrolig mange fragmenter af fodbold, der blev brugt til de her to kendte fodboldkampe, at man i virkeligheden ville have fodbold nok til en hel Champions League flere gange oven i købet. Så rigtig meget af det er bluff. Det er simpelthen ting, der er blevet præsenteret som noget, der har med den her fodboldkamp at gøre. Det er det altså temmelig sikkert ikke. Hvis man tager alt det, der ligger rundt omkring på regimentsmuseer og i privatsamlinger, så er der leder til rigtig, rigtig mange fodbolde. Men vi ved faktisk, at to steder, der fandt det sted. Det ved vi, fordi vi har samtidig beskrivelser. Folk skriver hjem i breve om, at vi deltog i en fodboldkamp. Og det er jo sådan en af de her begivenheder, som har givet håb til en masse mennesker. For midt i galskaben, midt i alt det her rablende vanvid, som Første Verdenskrig var, så er der altså stadigvæk menneskeligt overskud til, at man kan vælge at lægge våbnene til side og bare tale til hinanden menneske som menneske. Det hedder sig blandt andet, at en tysk soldat skulle have sagt til en engelsk soldat, du er angelsakser, jeg er sakser, i virkeligheden så er vi brødre, og der er ingen grund til at ligge og skyde på hinanden. Man kalder det her for julevåbenhvilen 1914, og det er virkelig noget bagl, for det er ikke en våbenhvile, det er fraternisering. Våbenhvile, det betyder, at man på højeste plan beslutter, at nu holder vi lige op med det her, man underskriver aftaler osv. Det er der slet ikke tale om. Det er helt spontant, det her foregår. Og det skal altså ikke få en til at tro, at julen 1914, det var en stor fredelig forbrødring langs frontlinjen. Det var det ikke. Langt de fleste steder, der fortsatte man fuldstændig uanfægtet. Men lige her, lige netop her, syd for Mesen og så i Freilingen, der ligger en kilometer eller halvanden længere end af frontlinjen her, der ved vi altså, at der rent faktisk fandt fodboldsted, eller fodboldkampested. Da monumentet her blev indviet, det er ganske få år siden, så fejrede man det ved at afholde en fodboldkamp på stedet her, mellem et engelsk fodboldhold og et tysk fodboldhold. Og det endte med stillingen 2-0 til tyskerne, og det er ganske passende, for det gjorde det faktisk også i 1914. Vi har en engelsk soldat, der skriver hjem, at desværre så bankede pølseæderne os, det var dem, der vandt 2-0. Så ja, sport, man kan godt mule hinanden, uden at man nødvendigvis behøver at skyde hovedet af hinanden. Og det kan så lære folk som mig, at enkelte steder, rent undtagelsesvis, og sådan små bitte lejligheder i hele verdenshistorien, så kan sport faktisk godt give mening.